Hej og velkommen igen til mig og Science 3 Mikkels Minecraft, hvor vi spiller We Just Got Schooled. Og vi fandt så ud af, at vi ikke skulle bruge det her til så meget. Andet end skulle vi over og hente et lever og tilbage igen. Hvor er nede den her chest hernede? Hvad? Hvor er nede den her chest herhenne? Ja, der var 2 iron ingot. Nå, men vi fandt herind, og så, ja. Vi skal bygge en blok eller noget, der står place blok. Ja. Mikkel, hvor mange iron har du? Jeg har kun 1. Jeg har ganske mange blok ud af det. Jeg skal bruge 9 iron. Sker der inde i det der? Jeg har fundet en til iron. Måske skal vi hen til crafting table og så craft. Der må finde sig et eller andet. Det var der også en. Ja, heroppe var der. Hvor mange? 4? 4 har jeg. Nu har vi 9. Nu har vi nok. Giv mig dem der. Nej. Det er Så får du heller ikke nogen. Okay, Mikkel, kom med dine nu. Gør det nu bare. Nej, jeg har min tilbage. Mikkel, lad være med at lege pattebarn igen. Har du? 6 nu. Nu kan vi også komme videre. Nå, de er grimme i det her. Ja. Place a block here. Jeg tror, du skal holde den. Jeg har bottom. Oh god, the bottom. The bottom. Oh my god, I got the bottom. Come on. Fuck af. Og står det her. Sucker. And all, let the break in the wall. Skal vi op med? Det skulle have været lagt nogle monster eller sådan noget. Mikkel, vi har den stadig på peaceful. Au, hallo. Nej. Mikkel, nu. Seriøst. Du har lige fået mig til at... Lol. Laggy. Er det hernede, hvor de holder alle til fange, eller hvad? Det er derfor, det hedder en skole, Mikkel. Mikkel, der er et eller andet hjørne, og det er bare... Dækki hold! Dækki hold! Place a lever, my clever boy! I just go up right here! Mikkel, jeg går bare heroppe i luftsystemet. Okay, det skulle jeg så ikke, kan jeg godt se. Mikkel, jeg har altså også et lever fra før. Det kan vi bruge her. Jeg sætter jeg lige min her. I'm a clever boy! All and all! Nether bricks in the wall! Lol, pool party. Loop. Oh. Lol, der var en chest for hende. Lol, kan man gå? Lol, jeg drukner. Hvad? Jeg gik godt til overfladen, men jeg fik ikke nogen ting. Stop her. Oh fuck! Jeg nåede lige med sidste boble, man. De er fucking nar, eller hvad? Skub mig. Hallo. Hvad sker der? Hallo. Vi skal ned her. Vi pool party. Flip. On and on. Nether bricks in the wall. Vi mangler nogen. Hvad fik du den der chest af? Et level. Bare sagt. Jeg har 2 sticks. Jeg kan slå dig med. On and on. Hvad kan man bruge dem til? Hallo, hvad sker der? Ikke og en skid. Jeg tror, vi skal den der vej. Nej, det er nok ikke.
Nu skal den her. Blup. Blup, blup, blup. Hvor er den? Jeg kan få luft. Jeg bruger mig. Nå, men altså, nu er der endelig tid til at snakke om vores kanal igen. Det er løgn, jeg kan ikke gå. Det er løgn, jeg har fundet en vej. Nej, jeg har ikke. Det er løgn, jeg har fundet en til pool. Nå, men vores kanal. I skal jo huske at subscribe. Jeg kan lige nå det her. For ellers så får I ikke nogen videoer, hvis I overhovedet ser vores videoer. Det håber jeg selvfølgelig, I gør rigtig meget. Fordi at ellers så sker fuck skal så overleve det her jo? Mikkel, har du fået en cobblestone? Jeg har trykket på en knap nu, Faber. Det åbner sig. Ikke noget. You know, fuck. Hvad sker der? Jeg var så tæt på at drukke, men så var der sådan et luft. Der er nogen! Fucking no. Der er ikke noget i. Leave the lever down. Ja, det var derfor, du skulle blive der. Så går det op. Det var dig, der gik derned. Det var dig, der sagde til mig, at jeg skulle gøre noget. Nej, jeg gjorde ikke. Du sagde til mig, at jeg skulle gå ned i de her, og stod ude deroppe. What the fuck? Nej, jeg gjorde ikke. Hvad er det her? Skal jeg gå derop igen, eller hvad? Det er sådan, det. Du ligner seriøst en indjørning. der. Seriøst, man. Dyrt. Så kan jeg bare op og hente de ting der. Ja, hvorfor kan man... Så sæt lige noget hvid på, jeg kan ikke en sky. Og der er noget, der åbner noget. Nej. Hvad lavede du? Jeg har bare lige været at drukne din nye. Jeg har gået, mens jeg mistede liv derinde, mand. Hvorfor gik du så ikke op og tog noget luft, måske? Fordi det var også Er det nede? Her kan jeg ikke komme igennem. Her er jeg stok. Hvorfor er der et hul? Ja, hvorfor tror du måske? Det er bare down. Mikkel, stop det her nu. Hvad sker der? Mikkel! Åben. Du skal ikke lægge det. Ups. Nu der er 2 cobblestone, nu kan jeg lave levertøj. Jeg har faktisk lavet 2 lever. Hvorfor var du dødt dernede? Åbn din. Hvorfor? Okay, Mikkel. Haha, jeg trollede dig. Jeg gav lige critical der. Mikkel, vi skal have noget. Klup. Nej, vi skal have noget. Fordi der er nemlig der herovre, tror jeg. Nej, lol, sig ikke det. Du har ikke, jeg har. No. Nå. Ja, vi prøver lige at finde det her. Det går faktisk meget godt. Bortset fra, at jeg stinker for hårdt nu. Jeg lugter for hårdt i numsen der. Er det ikke en anden dæmmer til at tage en nuke-ting eller noget? Hvorfor fuck skal vi hernede nu? Mikkel, du skal ikke gå dernede, okay? Hvor fuck skal vi det? Jeg har en lever. Hvad? Jeg har 2. Kom og sæt den på vinduet, eller sæt den på døren her. Ikke den uskændige.
Jeg var lige ved at ødelægge det, men hvad fuck tror du, det er med? Hallo? Din fuck nu, der skal sætte dig der. Okay, lige det. Hvad laver du? Hvis der to bliver sat fående. Jo, er der ikke nogen hjemme? Jo, der er mørkt her. Jo, jeg tør ikke at være. You didn't turn in the library book you got earlier. The end. Thanks for playing. Fuck en noob. Og Mikkel, nu er vi kommet til den sjove del. Okay, jeg vil ikke springe den. Jeg har du sagt game mode på den. Det er klart nu. Hvad kan vi over? Du skal ikke springe det hele i luften. Jeg tror, Mikkel er lige ved. Så lad være med at springe det, mand. Det griefer faktisk. Fuck dig, mand. Så jeg døde faktisk. Hey, der er 2 giant holes. Det kunne ikke gøre med. Hvad har du gang i? Hvad ligner det? Kraver. Nej, jeg hopper. Hvorfor har du sat game mode på din nye? Lol. Jamen, så vil jeg heller ikke blive det. Hvad har du gang i? Hvor fuck er du henne, mand? Gang i noget i shit, mand. En brænde ud af. Du skal ikke brænde ud. Det er så bare. My grief. Hvorfor må jeg ikke springe den i luften? Okay, prøv lige at se mit Dugo-craft. Det ser helt fucking mærkeligt ud. Ad! Det er bare svamp og glowstone over det hele. Prøv at se, der er en hel masse kyllinger, der løber rundt om sin mor. Kom her. Nej, fuck. Hvorfor fuck har du lige taget diamond-rustning på? Jeg er admin, og du må ikke tage det på, så jeg slår dig så. Ja, det er til dig. Det er faktisk til dig, mand. Ha! Du er bare en diamond. Ja. Kom her. Jeg skal bande dig. Det er skide, mand. Jeg bander dig, så snart jeg rammer men Oh my god, you shoulder hacker. Nej, du må ikke tage med det sådan noget.